Jeg har delt op sådan i to omgange, sådan lige kort, uddannelse og de hospitaler og så videre, og så koblet nogle historier på de steder, hvor jeg har været der. Og så har jeg jo så kørt omkring 10.000 vagtlægebesøg. Det var dengang, man kørte ud til folk. Og der har jeg jo så også i de 10.000 besøg der, godt og vel, der ligger jo en hel del ret spændende oplevelser der, det må jeg sige. Da jeg skulle sætte os sammen lidt sammen på det her, så kunne jeg jo se, der var altså flere uger der, hvis man skulle have det hele med, så det skal jeg så blive skånet for. Ja. Jeg vil starte i 1969-70. Der blev jeg kandidat for Aarhus Universitet. Og efterfølgende, der har jeg så nogle ansættelser på Aarhus Kommunehospital, Amtssygehuset og Marselisborg, Fredericia Sygehus, kirurgisk, medicinsk og gynækologisk, Horsens Sygehus og psykiatri. Og efter psykiatrien der startede så praksis her i Fredericia. Og Ebeltoft Sygehus, som var den første længerevarende sygehusansættelse, det er den bedste, jeg har haft. Og det er det, jeg nok har lært mest. Fordi der så man alle de ting, som man ikke ser mere, som de blev jo ikke behandlet. Altså folk, de kom jo ind derude. Og vi kan huske så noget som en stofskiftelidelse. Der er noget, der hedder myxedem, og der bliver man sådan meget langsom i bevægelserne, og meget sløv og taler sådan meget langsomt. Og det er sådan noget, man ser. Men det ser man jo ikke mere, fordi de mennesker bliver jo behandlet for det her lang tid, inden det kommer så vidt. Jeg oplevede sådan en derude. En ung kæl ude for bankerne, som blev indlagt, og han lå så her. Og jeg skulle skrive journal på ham, og jeg gik hen og hest for ham. Ingen reaktion, og sagde ingenting. Så sagde jeg, goddag og velkommen, ikke? Og så gik jeg hen og hentede mit stetoskop herovre. Da jeg så noget hen til bordet her, så lød det derhen fra, goddag. Ikke? Der var en latensstige på 30 sekunder, og det er altså lang tid. Og han var en lille munter, hurtigt talende her, den gang vi fik ham behandlet. Men altså, det var sådan noget, det ser man jo ikke mere. Det ser de unge jo heller ikke mere. Og på Ebeltoft Sygehus, der var det sådan, at hvis man ville have en røntgenundersøgelse af tyktarmen eksempelvis, ja, så måtte man selv putte kontrast op. Man måtte selv fotografere billederne, selv fremkalde dem, og selv vurdere dem, og selv tage stilling til, hvad der så skulle foregå. Det var man enig om. Skulle man bruge en blodtransfusion akut, så var man ind og kigge i listerne, om vi havde nogen stående der, vi kunne ringe til med den blodtype, og så ringede vi efter dem. Og så mødte de op, og vi fik taget blod, og fik lavet forlig, og det hele, det lavede vi alt sammen selv. Så det, der lærte man virkelig noget der. Det var i øvrigt et fantastisk sted derude. Jeg vil lige komme med en episode udefra, som jeg lærte rigtig, rigtig meget af. Det er en lidt barsk historie. Det var en dreng på 10 år, som var blevet kørt ned ude i nærheden af Rønde. Og han bliver så bragt ind, og jeg ligger her på briksen der, og hovedet er smadret, og hjernen ligger ude og det hele der. Så han var naturligvis så død, som man nu kan blive. Og så, mens jeg står og kigger på ham der, så kommer sygeplejersken, stikker telefonen over i hen til mig, den stod lige der. Der er telefon til dig. Og så havde hans mor i Aalborg i telefonen. Og der vil nok sige, altså, fy for katten. Det er sådan ikke, hvad du har tænkt på. Der besluttede jeg mig til dengang der, at i min fremtidige karriere, der vil jeg aldrig nogensinde give en alvorlig besked til nogen som helst, undtagen face to face. Det er hårdt at sidde over for mennesker, som skal have at vide, at de har en dødelig lidelse, eller hvad det nu kan være, eller mistet nærmeste pårørende osv. osv. Men det der med at stå med sådan en mor i telefonen der, det er rejsefuldt. Ja. Så skal vi til noget mere mundret. I Ebeltoft, der havde vi også fødeafdeling. Og sådan lige til orientering, så man kom ind ad trappen, så var der en lang gang ned igennem hele hospitalet, og lige indenfor til venstre, der var fødestuen. Det kommer vi tilbage til senere. Så havde vi en patient, der var kommet ind der, og jeg skulle så ind og skrive journal på hende. En meget stor dame, som lå derinde og læste i familiejournalen. Og så, ja, jeg hilser jo så på hende i dag og så videre, ikke? Og så sænkede hun, hun lagde ikke familiejournalen, hun sænkede den lidt. Og så hørte vi, ind under dynen der. Så hun fødte altså sit 12. barn i en halv V. Så det,
Grunden til, at hun var kommet ind, det var, fordi hun havde fastsiddende moderkage bagefter, og det skulle vi så pille ud. Og da hun havde fået barn nummer 7, fik hun at vide, at det var livsfarligt at få flere. Så holdt hun op med at gå til læge overhovedet, så kom hun kun, når hun skulle føde. Så hun kom så med nummer 12 der. Og det gik så heldigvis godt. Så havde vi en anden en. Der blev ringet om, at der var en, der var gået i fødsel. Det var lige op over. Men manden, han skulle nok selv køre hende ind. Og han kommer kørende, og holder hende ind for trappen i en folkevognsboble, hvor han er placeret til en ret stor hustru om på bagsæden med bagenden ud mod sæderne der, og har så født et barn dernede mellem hende selv og så bagsædet der. Og så hjemme og så kravle ind det over førersædet og så hen over ryggen der, og så nærmest ligge hen over damen der for at afnavle det her barn og få det her barn ud. Og bagefter måtte vi have fat i operatør for at få konens levet ud inden for den her folkevogn. Så det er altså ikke noget praktisk det at føde bag en folkevognsboble, jeg vil så sige. Nej. Så havde vi en anden en, og han var også fantastisk. Det var en lille, trivelig barber der på Æbelsavs. Jeg vil tro, han har været omkring 50 år eller sådan noget. Sådan en lille, korpulent herre med måne og sådan noget der. Han er en lille sød fyr. Og han har så i sin fremskredne alder fundet sig en ung hustru, som han kiste med, og de skulle så have et barn. Og det var der jo ikke noget mærkeligt i. Og hun kommer ind og føder der, og det var jo dengang. Der var det jo ikke moderne, at mændene de skulle med til fødslerne. Så han måtte jo være udenfor. Og hun fik jo så et barn der, en dreng, jeg husker, der, og det gik fint. Og jeg gik så ud på gangen der og skulle så have fat i faren, så han kunne komme ind og se vidunder os. Og han kommer så faren lige snart lukker døren op der, han er så travlt frem og tilbage det hele tiden. Og han var sådan fuldstændig gennemblødt af sved, og vandet det drev ned af hovedet på ham der, og så var han sådan nærmest gasblå i hovedet. Så han havde det meget, meget skidt, meget værre end hans kone derinde. Og så dengang han havde været inde og se barnet der, og givet hende et kys og så videre, det var alt sammen fint, fint, fint. Så havde han en meget, meget stor buket tulipaner, røde tulipaner med sig ind. Og det var jo også flot. Stor, stor buket. Og den stod han så med der. Men der var kun de her små grønne tilbage derinde der. Der var ingen kronblade på. Ikke det eneste. Og det viste sig så ud på gangen der. Der er han jo så gået sådan her. Og så havde vi nede på gangen, der stod en borger der. Og hver gang han passerede den, så fik den jo et dask. Så der lå alle kronbladene. Og det var så synd for manden, fordi efterfølgende, det kan jo næsten regne ud, sådan et lille sted som Æbeltoft, han kom jo ikke til at hedde andet end tulipanbarberen. Og det hed han så ved, jeg ved, så længe han levede. Så det var Æbeltoft sygehus, det var et meget specielt sted i uge. Jeg har også en lille, den er nu ikke så lægelig, det er ugefra, som jeg synes er ret morsom. Vi havde to dem jeg snakker om her, de er døde væk, så det kan jeg godt fortælle. Vi havde to afdelingssygeplejersker, frøkner. Den ene i skadestuen, og den anden på medicinsk afdeling. Og de har været oppe i midt i 60'erne, begge to. Og den ene, hun var sådan en meget, meget rolig hen på medicin. Sådan en meget stilig og lidt kedelig dame der. Men ellers meget flink. Og den anden, det var sådan en lille væver, livlig en. Og hende, den lille væver der, hun havde sådan en Morris Cooper med det hele på, som hun drønede rundt i. Og den anden havde ikke bil, men det fik hun. Og efter mange, mange, mange anstrengelser lykkedes det også at få kørekort. Det var sådan en Vauxhall Viva, tror jeg nok, sådan en lille en, hun kørte i. Og så en dag, jeg var nede og lave et eller andet nede på skadestuen, sammen med hende der, med en friske. Og så kommer den anden, hun står så hen i døren. Sådan meget. Jeg er desværre kommet til at køre ind i deres bil. De var dis. Desværre kommet til at køre ind i deres bil. Ej, sagde hun anden. Nej, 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 nej. Det er ikke min bil, sagde den står derovre. Der var sådan en række garager ned her. Og så sådan en plads der ved sygehuset. Den står derinde. Der er lukket garage på. Nej, nej, det er ikke min bil. Ja, desværre kom til at køre ind i deres bil. Det viste sig så, at når hun kørte bil, så foregik det på den måde, at hun trådte speederen i bund, satte gear, slap koblingen, og så røg den jo afsted. Den første kobling, den holdt 2.000 km. Og så var hun har også garage her, og så bakker hun ud fra sin garage, på den måde der med fuld speed, rundt på pladsen her, baglæns ind igennem garageporten, maser hendes Morris Cooper og skubber den ud gennem bagvæggen der. Så hun bare kørte ind i bilen. Det var også Æbelsoft. Det kan nok kun foregå sådan et sted, tænker jeg. Ja, nå. Så har jeg jo også været ansat på
forskellige steder. Marselisborg sygehus hos professor Nørby, som jeg havde meget respekt for, og som er en af de helt store klinikere, der var en af de helt store klinikere. Dem ser vi jo ikke i dag. Altså han satte sig på sengen, det må man ikke, når man går stuegang, men det gjorde han. Og snakkede med patienten om alt muligt mellem himmel og jord. Og så når han var færdig med det, så tog han sine to gummislanger og drejede ind i ørerne, og så kunne han lytte lidt. Og så en reflekshammer, og det var, hvad han brugte. Og så stillede han diagnosen, når man kom ud på gangen. Det blev sådan noteret. Og så når der var gået en uge, og alle de her overlæger, doktor med og skidt og møg der, de var færdige med alle deres undersøgelser, så lød det igen. Så havde den gamle ret igen. Og det havde han stort set hver gang. Han var så opmærksom på alle mulige detaljer. Og det vil jeg give et eksempel på, for jeg var praktikant ude i 3 måneder, og det var meget, meget attraktivt at komme derud. Han tog kun 2 om året. Og det var også meget frygtet, fordi han var ualmindelig barsk at være ved. Og hvis man ikke kunne stå mosten, der var flere, de forlod det efter flere få dage. Men kunne man stå mosten, så var man vaccineret mod andre overlægers angreb, når man blev ansat andre steder. Så det var godt nok. Så kom vi på stuegang med hele halen der, med professoren der, og på en 6-mandsstue, og herovre i midtersengen der ligger en mand. Sådan en ganske almindelig mand i 50'erne, så ganske almindelig ud. Der var ikke noget specielt ved ham, han så bare der. Og Nørby, han går så, hilser ikke på ham, han går bare forbi, og så nikker han, så siger vi tales ved senere, så gik han ud. Og så ude på gangen, så blev jeg halet frem. Vi skal lige have fat i minusvarianten, det var mig. Det var fordi jeg havde bakkenbart, og så kaldte han mig eller anden minusvarianten. Nå, så siger han så, hvad laver den mand der i midtersengen? Ja, det ved jeg ikke, sagde jeg, så jeg har ikke skrevet journal på ham endnu, det skal jeg først til eftermiddag. Det var ikke det, jeg spurgte om, sagde han så. Hvad laver den mand? Gå så ind og hils på ham. Jeg står her og ser efter, og du ikke spørger. Jeg kiggede så hen til den her mand, det var sådan lidt småpinligt med alle de der, der stod der. Goddag. Ja. Så kom jeg ud igen, så siger han så. Nå, hvad laver han? Det ved jeg ikke, det er han kan lave hvad som helst. Nej. Ind og hils på ham igen. Ind og hils på ham igen. Og ja. Og jeg fandt stadigvæk ikke frem til det, og de stod alle de her 15 mennesker der, sådan noget der og grinede jo godt, og sviger, og blev jo ålet godt igennem der. Og så siger han, så går du ind og hilser på ham for 3. gang, og så lukker du lige glukkerne op, når du er derhenne, sagde han så. Nå, jeg gik ind og hilser på manden der, jeg kiggede på ham, og jeg sådan, der var noget mærkeligt ved ham. Og så opdagede jeg heldigvis, hvad han lavede. Han havde sådan nogle små bitte hvide prikker overalt på hænderne. Han var glarmester. Det havde han lagt mærke til, lige da han går forbi sådan hurtigt og lige nikker til ham. Så der var kliniker. Helt uger alle grænser. Ja. Han var barsk. Den første dag derude, der kom jeg derud og skulle være som praktikant der. Så sad vi inde i kraftstuen der sammen med afdelingssygeplejerskerne og de andre sygeplejersker. Og så kom professoren der. Han var sådan en lille, for at sige det rent, du er sådan en lille bredrøvet mand med smalle skuldre. Kugle rundt, rødt hoved med sådan en stor nærlæber, hvor der ser en ugået cigaret, og så et par halvbriller, der var groet ned i næsen, og så rødhårdt og halvskaldet. Han var ikke ret smuk, men han havde et intellekt, som simpelthen lyste op. Så kommer han, og så sætter han sig ned, og så han kigger ikke på mig, men han hilser heller ikke. Så peger han sådan her, så siger han så til afdelingen, hvad er det? Siger han så, det var mig, og så, hvad er det? Ja, det er vores nye praktikant. Hvor her bevares han. Så nu ser jeg døde som sådan en igen. Og så sagde han sådan til mig, så sagde han, jeg er gal i dag, jeg har migræne, sagde han så. Det er kun yderst intelligente mennesker, der får migræne. Så vidste jeg så det. Så kiggede han på mig igen, så sagde han, du får sgu da aldrig ondt i hovedet, kan jeg se. Og det var mit første møde med ham. Jeg skal ikke træffe nogle flere andre, men altså sådan, altså det skulle man jo kunne tage det der. Og sådan var han altså hele tiden. Senere hen kom jeg under hans beskyttede vinger, og en dag kom han med nogle bøger, som jeg skulle låne. Og så snakkede jeg med overlægen, han så, at jeg kom over fra privat med de her bøger der. Så siger han, det der, sagde han så, de bøger der har vi aldrig ikke engang fået lov til at røre ved, end sige, se i. Har du lånt dem, sagde han. Ja, jeg har lånt dem til i morgen. Og man kan godt regne med, at du bliver hørt det i morgen, siger jeg til konferencen. For det, der var den originale beskrivelse af den første ovariesyste operation, altså på æggestokken, der blev foretaget i Danmark, hvor patienten overlevede. Det var det her, det var den originale
håndskrevne beskrivelse af det der, det som foregik på et stuebord lige nær hende af vejen, i et lille husmandssted derude, hvor der var en husbestyrerinde, som led af rengøringsvanvid. Og det var selvfølgelig måske nok derfor, at patienten ikke fik infektion og døde. Det gjorde de alle sammen i København på det tidspunkt. Ganske rigtigt, da vi sad til konferencen, det er alle sammen samlet der, og kollegerne sådan, og så siger han sådan, ja, i dag skal vi så høre om Danmarks første urinsyste operation minusvarianten ved underholde lidt, sagde han så. Det var så mig. Så var sådan, ja. Og jeg har jo heldigvis læst på lektien, fordi jeg har fået et lille tip. Det var jeg jo glad for, så det var Nørreby, og det var Marcellesborg sygehus. Der lærte jeg utrolig meget derude. Han døde desværre, mens jeg var der. Ikke fordi jeg var der, men altså. Fordi han blev syg. Nå. Nu skal vi lige se, hvor langt det var, jeg var nået. Jeg var huske det hele ugen af. Ja. Det var det. Så har jeg jo været heroppe på Fredericia sygehus også. Der kom jeg så fra Ebeltoft af. Og efter nogle få måneder, så blev jeg førstreservelæge på kirurgisk afdeling. Jeg ville have været kirurg, det var lige mig. Men på grund af høsnue, som jeg altså også har lidt stadigvæk, så det var mig værd dengang, så kunne jeg... Der var altså ikke nogen karriere som kirurg med det handicap der. Så det var ikke nok ved. Det var sørgeligt. Så kunne jeg ikke være på sygehus, fordi man kunne ikke gå der på medicinsk afdeling og kigge ind i det forjættede land. Det kunne jeg i hvert fald ikke holde til det. Nå, men jeg kom så herned og blev så førstreservelæge på kirurgisk. Og den stilling blev så delt, vi var to, den stilling den blev delt med gynækologisk afdeling. Der var en, der hed Thyre Andersen, som nogen af jer sikkert kan huske. Han var overlæge det år, og det var så mig, der havde den der dobbeltstilling der. Og det var meget spændende. Og så kan jeg huske, det var så efter, jeg var startet i praksis, ja, efter fra Horsens af. Og så ned der. Så bliver Andersen syg, og så da jeg var været over ved ham, så ved jeg ikke, men altså, jeg fik i hvert fald besked på, om jeg ikke kunne vikariere for overlægen der et stykke tid. Og det siger man jo ikke nej til, så det sagde jeg jo ja til. Så jeg havde vagt i 36 døgn i træk, samtidig med at passe praksis. Der var så ikke noget at lave, fordi der var ikke nogen patient på det tidspunkt, de var jo ikke kommet endnu. Så, og så en dag, så skulle jeg lige ind til Sandal på vejen hjem. Og så ringer min kone, hun var ved telefonen hele tiden, så det hele tiden kunne få fat i mig. Så ringede hun, og så kunne jeg se hende derinde i disken der. Hun kiggede, nej, sådan en mørkhår der. Ja, det var dengang. Sådan en mørkhår der står her med briller der. Ja, men det var så mig. Og så var der så kommet en patient ind på gynækologisk afdeling, som blødte helt voldsomt. Hun var lige så hvid som den væg der, så det var sådan lige op over en i syvende måned. Og det kan være hvad som helst. Så der var, vi fik sat drop i arme og ben på hende, og fik også stabiliseret blodtrykket, og så ellers op og operere hende for det her barn ud. Og det lykkedes også. Det var min første kejsersnit på egen hånd. Og det var så akut, som det kunne blive. Og der var det så sådan, at når det skulle gå stærkt, så skærer man igennem bugvæggen, bughinden og livmoren i et snit. Og så ud med barnet, og så lapper man sammen bagefter. Det gjorde jeg også. Og så skal jeg prale en lille smule. Det var 2 minutter hurtigere end det hurtigste, Andersen han har gjort det på. Nå. Men vi får barnet ud, og det var en lille pige, og hun havde det godt, og der skete ikke noget, og hun klarede sig fint, og det gjorde moren også. Nå. Så springer vi lige 18 år frem i tiden. Så går jeg ned i Goddersgade og skal på sygebesøg, og så kommer der en nydelig ung dame, sådan 18 års alderen, det er over på den anden side af vejen der. Og det var helt sygeligt, hun ville sige goddag til mig. Jeg kendte hende ikke, jeg plejer altså at kunne huske ansigter. Men hende kunne jeg altså ikke få til at passe nogen steder. Hun krydser over vejen og kommer over og hilser på mig, og så siger hun så, ja, du kender mig jo ikke. Så sagde han, nej, det må jeg sige, så det gør jeg ikke, sagde han så. Men nu kan vi jo ikke lige her midt på gaden, men hvis jeg lige trækker bukserne ned, så har jeg sådan et lille snit heromme på cirka 1 centimeter her på banen. Nå, så ved jeg, hvem du er. Og det er jo, når man skærer igennem der, så håber man på ansigtet, det sørger man sig for, at det ikke ligger lige indenfor, det er som regel bagenden, der ligger der, hvor man går ind. Og så er det jo tit, så får det jo lille rids, når man skal helt igennem det, og det fik hun også, og det her. Så det var hende, ja. Vi skal over til praksis. Og jeg startede så praksis her efter opfordringen fra den daværende lægeforeningsformand, Carl Herbert Andersen. Og man manglede læger her i byen, og så jeg skulle være velkommen, sagde han.
Og kollegerne, de ville se altså med milde øjne på, at jeg huggede deres patienter. Og fordi de ville have nok at lave alle sammen. Og det levede de også op til, så det var meget fint det der. Jeg fik så nogle vuggestuer, nogle børnehaver og sådan noget forskellige noget tilsyn. Dem, der byggede raffinerier blandt andet og alle de her. Så det var sådan, gav sådan lidt start. Og men den første dag, da klinikken åbnede, min kone var ikke med til at begynde med, for der var ikke noget at lave sig inden jo. Så sagde jeg så derinde, og hun passede min praksis. Så ringede telefonen. Den eneste telefonopringning, der var den dag, det var den der. Og det var en, der havde fået et forkert nummer. Og så sagde man jo og tænkte, kan vi, om man nu nogensinde kan komme til at leve af det her? Det kan da vist blive tvivlsomt. Så jeg måtte så leve af at køre lægevagter. Og det gjorde jeg så en halv snes tusind af dem. Og det var den gang, det foregik for Falk. Hvor Falkfolkene, de var dem, der visiterede, og så blev vi ellers pisket rundt i byen der. Så man så jo nogle forskellige hjem og nogle forskellige ting og sager. Og så vil jeg underholde jer med nogle oplevelser fra nogle af disse, nogle af alle disse der vagtlægebesøg. Og jeg har selvfølgelig valgt nogle, som man sådan normalt ikke oplever. Jeg vil starte med den, jeg kalder den gamle dame. Det var en nat ved 50-tiden, der blev jeg kaldt ind i den indre by. Stuelejlighed, og der var sådan lidt gård her om bagved. Og der kommer så en gammel mand ud, og han så meget træt ud. Og det forstår man også godt senere. Nå. Hans kone, hun kom så med stor smil og sagde velkommen, ikke? Med store, klare, fuldstændig tomme øjne. Og hun havde så fyldt, hvad de havde, af mel og gryn og mælk og alt muligt andet, plus en skovl jord og så videre, op i håndvasken, og det stod hun så og ravede dem sådan en lille spade deroppe i. Hun var ved at lave kage, så de skulle have stort fest næste dag. Så den var jo ikke så god, den der. Og det var den gang, det kunne lade sig gøre, så jeg ringede jo til psykiatrisk afdeling og siger, at vi bliver altså nødt til at hende herind, fordi det er jo ikke akut som sådan, men altså, hun er ved at tage livet af manden. Han kan altså ikke klare det mere. Jeg ved ikke, hvor længe han er udsat for det der. Og det kunne så lade sig gøre, så vi fik så hende ekspederet ind der. Og hvad der så siden skete og så videre, det ved jeg så ikke rigtigt. Så springer vi lidt rundt i det. Så får jeg et kald på en vagt, også midt om natten ved 2:30-tiden, til en villa ude i Asø, ganske almindelig hus. Og jeg kommer derud, og inde i entréen, der befinder sig en dame, det viser sig at være mandens kone, og en datter på en 13 år, og så et par naboer, og så en anden dame der, som jeg ikke ved, hvor jeg hører til. Og de var alle sammen sådan helt deroppe i det røde felt, og op, der skreg i munden på hinanden, og vi skulle have fat i politiet, og der skulle tvangsindlægges, og håndjern, og jeg ved ikke hvad, de råbte og skreg. Så det var min opgave, det var selvfølgelig først at berolige dem her. Og det, jeg lå dem så over og skrige, indtil de sådan var ved at dæmpe lidt ned der. Så fik jeg så lavet moren og datteren ind på et værelse, og så fik de her naboer jaget hjem. Og de råbte, og jeg hørte, at de måtte endelig ikke gå ind i køkkenet, blev slået ihjel, og så videre, og så videre. Han var livsfarlig. Nå, jeg gik så ind i køkkenet der. Jeg havde lyttet en lille smule til, hvad de sagde, så jeg lå lige døren, så lige lidt på klem for det. Der. Måske rart at kunne komme ud i en fart, hvis det nu skulle være. Og så herhen i køkkenet var her, så stod der sådan en stor egetræsbord her. Og deromme bagved, der sagde en meget stor mand, iført et par underbukser og en hvid undertrøje, og ikke andet. Og så foran ham, han sagde at holde sig sådan her, der stod sådan en stor kniv, den var så hugget ned i det her egetræsbord, sådan meget langt ned. Og han var jo så omme bagved det bord der. Og så jeg gik så hen og trak en stol ud og satte mig over for ham. Og så sagde vi, vi skal lige have en lille snak om det her, hvad der egentlig er foregået. Og han var hverken sindssyg eller vild eller gal eller noget som helst. Så fortalte han så, at hans datter der på 13 år, hun havde fået lov at komme i byen. Og så skulle vi hjem kl. 11. Og det var så også helt normalt. Nå, hun er så kommet kl. 2 i fuld tilstand. Og så har han jo taget hende i krebsen. Hvorefter hun har taget sin sko, og så ballerede ham ind i hovedet. Han havde sådan en flinge hende ved øjet, og så ned over næsen der. Den her sko. Og så sagde han så, hvad har du gjort, hvis din datter nu kom hjem og behandlede dig på den måde der? Efter at have overtrådt alle regler, så sagde jeg, nu har jeg godt nok 3 døtre og sådan, men der er nu ingen af dem, der kunne finde på at slå mig med deres sko. Det tror jeg virkelig ikke. Men hvis det skulle være tilfældet, sagde jeg så har hun fået det par på lampen, og så blev hun smidt i seng. Ja, det var også det, jeg gjorde. Og så blev de fuldstændig tjovlige alle sammen.
Så det har sluttet historien så, og det, jeg fik så senere at vide, altså, der kom ikke mere ud af det. Altså. Jeg fik også kniven, den trak jeg op, den sagde jeg godt fast og lagt ind i. Og så fik vi konen ind, og så fik vi dem til at snakke sammen om det, og så videre, så videre. Så. Men det viste bare sig, at det var så vigtigt på vagterne der, fordi mange gange kommer man nu, og så er situationen skruet helt op i loftet. Og så er det, hvis man selv leger med deroppe, så ender det jo med politi og tvangsindlæggelse, og jeg ved ikke hvad. Så det skal man så passe på med. Nå, men det her, det er endelig fri og gammel. Så var det en sommerferie, når jeg passede praksis også for nogle af kollegerne. Og så en dag, jeg kommer hjem derude i Snorhøj, så kommer min kone ud og døren der sammen og siger, du skal skynde dig ud i Nordbyen, der er hjertestop. Så siger jeg, hov, så er du da sendt en ambulance, sagde jeg, så jeg kan da ikke nå ud i Nordbyen der. Ja, nej, det måtte jeg ikke, sagde hun så. Det, du skulle komme. Det var en forvirret dame, der ringede. Ja. Ja, jeg svinger rundt, og så speeder jeg op af sådan 50 meter, så blev jeg en med mig selv, og jeg vil godt køre stille og roligt ud, fordi inden jeg når ude i Nordbyen, hvis der er ved hjertestop 10 minutter tidligere, så er der ikke noget for mig at gøre. Jeg kommer derud, og kommer ind i entréen her, og derhen, der er soveværelse. Og så den her dame, der kom ud der, det var sådan en i 50-60 år, eller noget. Og hun var meget heldig med, at de dybe tallerkener, de var opfundet, for ellers så havde hun nok ikke opfundet det. Jeg kommer ind til den her gamle mand, der ligger inde i sengen der. Han var meget, meget død, og det har han været meget længe. Ja. Så det var nemt at konstatere. Og så, jeg skulle så snakke med den her dame der, for hende forklaret hende, at hendes gamle far var død, ikke, og hvad vi så skulle gøre alt det der. Der var ikke noget familie, og, så jeg skulle så ringe til bedemanden og alt sådan noget. Det gjorde jeg så også, og fik arrangeret alt det her. Nå, men så lige dengang vi træder ud af døren, og jeg lukker døren derind, så jeg kom sådan to skridt hen, så lyder det derindefra med sådan en høj, gammel, sprukken, gammel mandsstemme. Det går sgu nok. Så sagde jeg lige et øjeblik, så jeg kan lige herind igen. Og på vejen derind, der besluttede jeg mig for, at hvis han ikke var død, så afleverede jeg min autorisation, for så duede jeg ikke til at være læge mere. Og han var, som da jeg var der første gang, stendød. Og så løb det her en gang til, da vi kom hen til stuedøren. Så sagde jeg, må der jo være en forklaring. Så viste sig, at når man lukkede døren op, sengen stod her, så stod der et skab her, klædeskab her, og så lukkede døren op til det her skab. Og det omme bagved, der stod et bur med sådan en bævestager i. Og så fik jeg at vide af egen læge. Senere, der fik jeg at vide, at han, den her gamle mand, hans omkvæn, når der var noget, det går sgu nok. Så det sagde den her bævestager så også jo. Men lige første gang, da den siger det, man lige er trådt ud derindefra, der er så lige... Der giver sådan lige lille kim, hvad sker der her, ikke? Nå. Så var det også lidt mere dramatisk. Det blev jeg kaldt ud til Svibes uge i Korsgaardparken. Også midt om natten der. Et halvt uge tiden. Og det kommer der op og ringer på. Der er ingen, der lukker op. Og nu har jeg hørt så mange besøg, så man vidste jo næsten, hvordan folk havde møbleret. Jeg vidste i hvert fald, hvor alle kontakterne sagde rundt omkring i husen der. Og der er ikke nogen derinde. Tilsyneladende, der er mørkt. Og jeg sagde, det var mystisk. Nå, jeg går så ind ad døren der, og sådan her. Så stikker sådan en hånd, køkkendøren står åben her. Så stikker sådan en hånd om her, for det der kan man tænde ind i køkkenet. Og lige som jeg gør det, der kommer der en ølflaske flyvende ind i væggen der. Og det næste, der sker der, så kommer der sådan en mand farne ud derindefra. Og nu har jeg faktisk engang været fynsmester i Mellemvægt, og det er jeg ikke helt glemt. Så han fik sådan lige uppercut til højre der, ikke? Hvorefter han sejlede ind igennem det og knakkede på stolbenet, og så lå han så ind i hjørnet der. Så bar jeg ham ind i stuen og lagde ham og konstaterede, at der ikke var sket noget med ham, og han ikke fejlede noget. Så kommer det morsomme, det var så et par timer senere, der ringer der en dame derude fra den samme adresse, Nisse Falk, og siger, at hun var kommet hjem, og hendes mand han lå inde i stuen, hun ville gerne have lægevagt, fordi han havde hovedpine. Så kunne jeg så meddele via Falk, altså det var nok ikke ved at køre efter, for det gik nok over igen. Ja. Når det var sådan dramatisk, og at det reagerede som i går, så var det fordi, jeg har haft en kollega, der en uge før havde udsat for, også ude i Korsgaardparken, hvor der var en, der ville indlægges, og for at presse ham til at gøre det, så gik de op for lejligheden på anden sal og ned over til en telefonboks med en brykniv for halsen. Ikke? Hvor han så stod der, og så fik ringet til psykiatrisk afdeling. Så det var sådan lidt værre. Det var lidt værre. Det sagde jo sådan lidt i baghovedet, det der. Så jeg sagde, jeg tager ikke nogen chancer, så jeg giver ikke at snakke med den mand der. Ham sender vi tilbage igen.
Ja. Det var det. Men ellers vil jeg sige, har alle disse mange vagtlægebesøg, det har været meget fredeligt. Og i langt de fleste tilfælde, så har det været ikke morsomt, men altså hyggeligt og så videre og så videre. Ikke? Og selvfølgelig dramatiske ting indimellem, og alvorlige ting indimellem, men altså ellers ikke så meget drama på. Nu skal vi lige se, hvor vi kom til. Jo, så er vi ude på et besøg ude i de der sommerhus, eller småhus, der ligger der til venstre, når vi går ind til banegården. Der ligger sådan en lille enklave derinde. De ligger sådan ret mørkt derinde. Jeg ved ikke, om de er revet ned nu, det kan jeg ikke engang huske. Nå, men jeg kommer derind, og der er meget mørkt inde i den her stue der. Og der er så en ung mand derinde, sådan i på 20 år eller sådan noget. Han render for vildt rundt derinde, og han er meget bekymret. Og så det over i mørket der, der ligger så en dame der. Og jeg går så over og kigger på hende der, og hun er influenza. Og ellers var der ikke noget med hende. Der var sådan lidt halvmørkt det år. Nå, og så siger jeg så til den her unge mand, der var meget nervøs, så siger jeg sammen, du kan tage det helt stille og roligt, sagde jeg så, og der er ikke noget galt over det, det skal nok gå over din mor, hun har noget influenza. Min mor, sagde han så. Og så lød det så det over fra, ser jeg så gammel ud? Det var så hans kæreste. Så sagde jeg, pas, den kan jeg ikke redde, den der. Det vidste jeg faktisk ikke, hvad jeg skulle sige det. Hun var også nu ældre end ham, det bildede jeg mig selv ind bagefter, men jeg kunne rigtig sige det, det var i mørket. Nå. Så var jeg nede på Nye Fynske, i noget af det gamle dernede, hvor man skulle ind af en port, og så kom man ind i en gård, og så går man et stykke hen, og så går man ind af en dør her, og op ad en trappe, op på et loft. Og så går man hen over sådan et mørkt loft, og derhen der ligger nogle værelser. Og der lå sådan en narkomandame, jeg ved godt, hvem hun var, hun lå derovre i den seng derovre. Og der sad så en af de der store fyre der. Og det er også sofaen der bag sofabordet. Der sad sådan to af de der store der også her. Og de var meget, meget truende. Hun skulle have morfin, hun skulle have det ene, hun skulle have det andet, jeg ikke hvad. Og der vil jeg nok sige, det er sådan en af de få gange, der var jeg altså op på det loftsværelse derinde bagved det loft. Det var ikke så godt det der. Så der tog jeg min bestikseng. Ham der bagved, hvis han rejser sig, ham kan jeg nedlægge med et slag. Og så de to der, hvis de kommer farne, så er det sofabordet over her, og så kan jeg nå at slippe ud. Men altså heldigvis, så skete der ikke noget. Altså de holdt sig helt i ro. De var meget skruende. Puh, ja. Ja. Så var jeg ude en lørdag aften til en ældre dame ude i Nordbyen. Og den her ældre dame der, som sådan en ganske almindelig sød ældre dame der, som boede i sin lejlighed der, hun havde så besøg af to døtre, og en svigersøn, og en søn. Og disse her mennesker der, de var meget op at køre for deres gamle mor. Hun skulle indlægges på plejehjem, og det skulle være nu, her lørdag aften. Og det kom jeg så med lidt smagfærdige indvendinger om, at det var nok ikke sådan helt muligt. Jamen, det var helt forsvarligt, hun var uforsvarligt, hun var der, osv. Så tænkte jeg, hvordan klarer vi den her? Så siger jeg, jeg ringer til min kone, sagde jeg så. Fordi så må jeg tage hende med i bilen og køre hende hjem, så kan hun se efter hende til i morgen. Fordi jeg kan jo ikke passe, altså. Hendes datter og så to døtre og så en søn, det er jo selvfølgelig ikke forpligtet til at tage sig af deres gamle mor sådan en nat der. Så holdt de kæft, og så gik jeg, og så hørte jeg ikke mere til den. Jeg sagde det også sådan, der skulle ikke siges noget imod. Nå, nej. Det kan man også blive udsat for. Nå, så se en gang. Det lægger vi lige der. Der står ikke mere fornuftigt på det. Hvad siger du? Hvis du har gjort, hvis de har sagt, ja, det må du gerne. Så har jeg kørt den hjem. Jamen, det har jeg. Det har jeg kørt den hjem. Så vil jeg se deres flove fjæs, når det kommer hen til næste dag. Ja. Så har jeg udsat for en meget morsom. Den ene, det var ude på Honoræsvej, kan jeg huske. Der ligger sådan nogle huse derude med sådan en høj kælder under. Sådan, de ligger for sig selv. Der ligger en hel række på begge sider af vejen der. Og der blev jeg kaldt ud, og der var hjemmesygeplejersken til stede. Og der var en fra hjemmehjælpen. Og jeg tror også visitator var til stede. Der var der tre derude i hvert fald. Og der boede en gammel dame der. Sådan, men alligevel meget rørig der. Og hun var dybt senil. Hun havde så tændt for alle gasblusene på sit komfur, det var ikke så godt det der.
Og de her mennesker der, de sagde, at hun skulle så indlægges akut, fordi det var jo livsfarligt at hengående der. Og det var godt blive enige om. Men det ville hun jo ikke. Og så arbejdede vi lidt med det der. Så fortalte hun mig. Jeg satte mig ind og snakkede med hende og fik de andre jævlet væk, fordi de sagde jo at blande sig hele tiden. Så havde jeg dem væk der. Så snakkede vi ind. Og så kom vi til at snakke om ferie. Jeg ved ikke, hvordan vi kom ind på det. Men hun er i hvert fald været på ferie på Mallorca. Og så sagde hun, kunne du ikke tænke dig at komme med på ferie på Mallorca? Siger jeg så til hende. Hun var så meget geni. Jo, det kunne jeg da godt, sagde hun så. Og så sagde hun, så må vi sandelig til jer, sagde jeg så. Nu skal du se her, nu jeg ordner lige nogle ting her, sagde jeg. Så får vi fat i sådan, der kommer sådan en stor hvid bil, sagde jeg så, med nogle hvidklædte mennesker i, sagde jeg så. Og de kører til lufthavnen, sagde jeg så. De kom til lufthavnen der. Nå, vi fik jo en fald, de holdt jo ned her, jo diskret dernede. Og vi fik jo hende her under armen, og vi drog jo ned af indkørselen dernede mod faldbilen. Så lige pludselig stands hun op og render tilbage. Så sagde jeg, nej, hun skulle bare op og tisse. Så vi fortsatte, og hun kom ind i den her ambulance der, og så stod jeg jo nede på fortorvet der, og de andre de stod deroppe, og så vinkede vi jo. Og hun har selvfølgelig glemt, hvor hun skulle hen, da hun er 8 kolding, ikke? Det er jo helt klart. Så, men igen, en dramatisk situation, som kunne have udviklet sig til røde papir og den slags ting, ikke? Som så blev bare til noget, som de fleste involverede synes var ret morsomt. Ja. Så havde jeg en anden patient. Det var så en af mine egne. Hun er også død af bort nu. Hun boede på første sal ude i Fuglsangparken og derude. Og hun havde fået den idé, at hun havde sådan nogle store højtaler her, hun stillede hen i vinduerne. Og så havde hun sat mikrofon på, og så ellers klassisk musik, og så sang hun til. Og det havde så kørt i halvanden døgn. Og det resulterede jo i, at naboerne, de havde jo ringt til politiet og muligt andet. For det var de jo hverken høre eller se, hvor det er larm der, ikke? Det var jo helt forfærdeligt her, som det larmet. Og de havde også Falk var der, politiet var der, og en låsesmed var der, fordi hun ikke lukkede op. Og så blev jeg også tilkaldt, for jeg skulle så skrive de her papirer og det her. Og nu kendte jeg hende. Så jeg fik så Falk dirigeret om det om bagved, så de her mennesker her, så der ikke var nogen lignende inden for det, så hun kunne se. Og så gik jeg derop og ringede på, og så lød det indenfra, hvem der? Så sagde jeg, der er der nådeste ydmyge tjener, sagde jeg så. Hun troede nemlig, hun var dronningen. Så lukkede hun op, og så kom jeg ind, og så sagde vi at snakke om det her og så videre der, ikke? Og så lykkedes det at få hende lægget ned i ambulancen og få hende afsted stille og roligt. Så snakkede jeg med Uffe Steiner, som var borgmester på det tidspunkt. Og så han spurgte mig så efter, da jeg træffede ham, så siger han så, hvad er dog det for et forfærdeligt kvindemenneske, det er usagen så. Hun var kommet herned og skældt mig her og herfra, for vi har indkaldt hende. Og så kom hun og sagde, og I har ikke sendt en karet. Det var dog det mindste, I kunne gøre. Når dronningen skulle ned på røghuset der. Ja. Nå. Så i en aftenstund hen ved middagstid bliver kaldt ud i sit hus og ringer på, og det bliver lukket op, og der er masser af latter derinde. Det er jo ikke sådan lige det, man normalt møder på lægevagt, men altså, de grinede simpelthen derinde, så der var en helt fornøjelse. Der var sådan 6-8 mennesker samlet der. Ja. Her var jo så ind der og kunne se, hvad der foregik her. Så viste det sig så, at det var sønner og svigerdøtre og børnebørn og sådan noget, der var samlet, og så deres bedstemor, hun havde været på ferie. Og det var hun så ved at berette om. Og det har åbenbart gået så meget for sig, så hendes kæft, den er gået der lidt. Så hun sagde det her med åben mund og kiggede der. Og så siger han jo så, svigersønnen der, eller da det var sønnen, så siger han så, kan du sætte den på læs? Så sagde jeg, ja, det kan jeg godt, sagde jeg så. Men jeg siger, skal det lykkes? Sagde jeg så, så gjorde det. Så hun kunne se det selvfølgelig, ikke? Ja. Og det lykkedes også at få den der kæb sat på lidt der. Det skal man jo passe på med, fordi det koster altså en masse tommelfinger, men smæk for fingeren ud i en fart der. Den kommer lige med smæk, og det er noget med, jeg kan ikke huske, hvor mange kilo, det kunne jeg engang, hvor mange kilo den trykker med, de der bæreste tænder, når det klapper i for sådan en luxeret kæb. Jamen det er altså meget. Der ryger altså en negl eller en finger der. Nå, men det gjorde der så heldigvis ikke. Så er jeg sådan set ved at være noget vejs ende med, hvad jeg sådan set her fortæller. Altså jeg kan finde masser af historier frem, men dem her, jeg har valgt her, dem har jeg valgt, fordi jeg synes, de var lidt almene og så sådan lidt ikke alt for kedelige. Og så, som jeg håber, I har fornøjet jer med. Og jeg vil sige tak for god lyd her, og fordi I gad at høre på mig. Tak.